Hej alle sammen, Sudreng 1, 2, 3 her. Jeg vil egentlig bare fortælle en lille historie. Og det er... historie. Det er, da dengang det lille sværd mødte fingeren. Det gad jeg ikke høre mere om. Der var engang et lille sværd, som gik en tur. La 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 la. Og så kom hullet. Hvad snakker han om? Ja, og så stak slaget. Okay, men sværdet gik ud på en lille tur, og så fandt han fingeren. Goddag, finger. Jeg er på det på en kilo. Hvad fanden? Nå, men goddag, finger. Goddag, sværd. Skal vi slås? Ja, selvfølgelig. Og så ved man godt, hvad skete. Så kom der et andet sværd. Det sagde, og så sagde den bagefter, book et rum for helvede. Okay, så mangler vi bare lige ting. Nej, et værelse. Okay, vi ses. Eller Gør vi? gør vi?